Hej. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Hvordan har du det? Meget godt. Hvad er dette? Kat. Dyr. Kat. Hej-ja! Kat. Kat. Hund. Hund. Dette er en hund. To hunde. En, to. En kat og en hund. Hej. Jeg er en kat. Fugl. Fugl. Fugle. En blå fugl. Fisk. Dette er en fisk. Hej. Fisk.